vil ikke op om mig, og jeg vil ikke i det simpelthen ikke. Far, Ja. du skal køre noget forud. Du kører bare den rute, du føler, der er bedst for dig. Op her. Mm-hmm. Men det gør heller ingenting. Det siger politiet. Men det skal man ikke tage sig af. Så må bilerne bare rette efter farten. Jamen det har politiet også sagt. Hvad fanden er det, du laver, din idiot? De venter nok bare på at få en bøde. Ja. Højre ben. Ja. Nu har hunden der jo ikke været der i nogle dage. Nej. Og så der hun så, der hun var der den anden dag, ikke? Ja, det var i går. Ja. Så hun så mit ben, så sagde hun, hold da op, sagde hun, det blev en pæn. Ja, og jeg er stensikker på, far, at det nok skal blive rigtig flot igen. Ja. Det kan bare nogle gange tage tid. Jamen, er det ikke med, det er jo nok kørt over. Ja. Men det tror jeg altså også, det gør på, når det der, det kommer væk. Kan vi tage den fakta på Hadsundvej og komme af med de flasker? Ja, det kan vi sgu lige så godt, far. Og så håb på, at den virker. Ja, fordi så er vi fri for det. Elsker du bare at fejle med sammen igen og igen? Nej, vel? Heldigvis er der sjovere ting, du kan lave. Når Pinson laver et skive online casino fyldt med spændende spil. På Pinson får du adgang til eksklusiv lynbrug og tusind. Ham der, han halser afsted. Pinson, et bind gør forskel. Ham snuppe jeg. Spil ansvarligt. Du betaler 18 år. Spar fyldt 70. Og det fejrer vi en fest til konkurrencer. Ja. Så er det herhen, der hænger heroppe. Okay. Der kørte jeg stærkt ben.
til mig lige og smile lige til bilen. Jamen, hun har bare sagt tak, fordi du holdt tilbage for hende. Ja. Men der går ikke noget på mig af. Nej. Det er jo kort tid, tandlægeren lige var der. Okay. Den kunne ikke gå. Ikke nok kunder. Ja. Hvad? Men der er jo da trods alt en god parkeringsplads til. Ja. Så det er i hvert fald ikke det. Jeg kalder en skovbulvar. Ja, men den er også rigtig hyggelig. Ja, den tager bare fat. De gik pænt ind til siden, far. Ja. Jamen, jeg viste ved at køre derude. Ja. Ja. Så betyder det ikke så meget. Nej.
Det er ham bagved, far. Den der højtaler, han har, ikke? Det må han ikke. Ja. Au. Men jeg forstår bare ikke dem, der køber nu Tesla for eksempel, ikke? Ja. Deres baglys, det virker det ikke. Så vil jeg have sagt til forhandleren, jeg vil godt købe bilen, men det lygteværk der, de skal laves, så det følger med forlygterne. Og til så sagde jamen det skal være sådan. Jamen fint, så finder jeg en anden bil. Så kan de få det for os. Ja. Og det er kraftedeme og svineri. Nemlig. Du kan se træerne her. Der virker det hele. Ja. Og det gør der være det masser af. Det er der bare nogle småsprøv. At folk lige finder sig i. Jeg har kun stået på en. Nej. Men jeg vil slet ikke give så mange penge for en Tesla. Nej, det vil jeg sgu heller ikke. Fordi når det ikke engang får at køre igennem vandhylderne, når de stopper, så skal man op om 300 eller 130 år. Så er der nogen, der ikke kører igen. Så er der nogen lort. Det er fuldstændig hul.